fuck, det er en dårlig hver dag. Ja, det er det faktisk. Det er faktisk virkelig, virkelig deprimerende. Ja. Ah! Gud, om natten! Hvad er det, taber I dumme, eller hvad? Hvad så? Jeg gider ikke snakke med dig. Du må så virkelig, virkelig undskylde. Jeg ved godt, at jeg sådan gik for langt, men jeg tænkte bare ikke over det i momentet. Men jeg kan godt se det nu. Ja, du var virkelig, virkelig bange. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg ved det godt. Jeg vil bare gerne have hævn. Du undskyld. Ja. Nu får du hævn for den prank, du lavede på mig. Så nu får du tandpasta i dit ansigt. Kom så. Prøv at se, hvor grim hun er, når hun sover. Nu skal hun kræftet med at have en lærerstreg, hun skal. Fucking killing. Fuck yeah! Undskyld, Julia! Undskyld!